Der er jo lidt af forskellige størrelse. Den er lidt mindre end... Ja, for det er 16. Ja. Den er fin. Sensor, nu spørger du med helbredet. Ej. Det er bare for at vise, at jeg er op. Ja. Det kan han ikke. Det kan han. Ja. Altså, det her det er jo fandme ikke gjort i virkeligheden. Der er bare en vælter, som var. Ja, Nielsen, så skal du bare ned og lade sig ned ved siden af, hvor manden er så. Nej, du skal ned og lade sig ved siden af manden. Og lige vent til han er kørt op. Jeg skal lige have en kage i sig. Hvem er det, der har kagen? Det er Jesper, der har det. Det er sikkert glæde. Han skal bare køre. Det fandme så. Det er lidt ondt, han har lagt det der lyskrus lige foran ham også. Ja, jeg skal lukke derude, jo. Så så. Har du ikke på meget? Jo. Den plads sand, det er målet, det er det, ja, det er det. Det er fandme, hvad det ikke kan komme hjem.